Så er klokken simpelthen slået, og fuglene har kvidret. Det er blevet tid til noget mere Ark Survival Evolved. Hvis I gerne vil se flere Ark-videoer i fremtiden, så smid en gerne kæmpe like på videoen. Det kunne være mega fedt. Ja, og subscribe til kanalen, ikke? Det som han sagde. Og lad os så komme i gang med den her video her. Alle sammen, og hjertelig velkommen til endnu en ny video inden for min Ark singleplayer. Jeg har det ikke så godt lige nu. Jeg tror, at du er sulten, du er kold. Åh nej, okay. Vi skal lige hurtigt have lavet et bål. Det er altså ikke så godt, det her. Lad os lige hurtigt komme i gang. Det starter hårdt ud allerede. Hvordan nu, jeg går ind i mit inventar? Sådan der. Okay, lad os lave et bål. Det kan jeg ikke. Vi skal bruge noget mere træ. Vi skynder os lige at skaffe noget mere træ. Jeg er kommet over på en anden ø nu, fordi jeg valgte at svømme herover. Ja, kom nu, slap nu af. Du skal bare lige have... Okay, der er noget træ der. Hvad er det? Der er sådan en kæmpe dinosaur. Okay, det kan vi simpelthen ikke bruge tid på lige nu. Vi skal have lavet et bål. Skynd dig lige at crafte. Sådan der. Bum. Og hvad er det for en dinosaur? Er den farlig, den der? Den er kæmpestor, den dinosaur. Okay, jeg ved ikke, om der findes større dinosaurer end sådan nogle her kæmpe nogen. Det kan være, der findes gigantiske dinosaurer. Åh, der er den der alligator derovre. Eller, ja, det må være den. Okay, vi er inde i en grotte her, så det er super godt. Hvornår er mit bål færdigt? Med lidt tryk på bål. Nej, tryk her. Og så skal vi ind i inventar. Og sæt bålet ned. 3. Bum. Lejerbål. Og så lægger vi noget kød på. Der. Og vi lægger noget brænde på. Hvor er mit brænde henne? Vi lægger bare det her på. Sådan der. Antænd. Hvorfor har den lige pludselig så meget plads inden i... Nå nej, det har den ikke. Den har kun de tre der som altid. Okay. Så nu får vi varmen. Og vi burde... Vent, jeg kan jo bare spise noget. Vi har masser af mad. Never mind. Sådan der. Bum. Lad os lige få spist her. Så har vi simpelthen spist al vores mad. Og hvad skal vi så nu? Den kravler lidt bare rundt derude. Den der dims. Eller dims. Den der krokodille der. Nå, jeg tror at vi nogenlunde er i sikkerhed. Jeg ved faktisk ikke lige om lydene de er lidt for høje. Lad os lige skrue lidt ned her. Sådan der. Gem. Bum. Genoptag. Godt så. Så vi tager noget mere mad nu, tænker jeg. Lad os lige åbne inventar og lige se. Ja, mere mad. Bum. Og lad os få spist. Ja, det kan vi lige så godt. Sådan der. Og så er den altså lige hurtigt i gang med at få lavet al vores kød. Prøv at se, hvor meget kød vi har. Sindssygt meget kød. Det kunne være, at vi skulle løbe ud og skaffe noget træ imens. Jeg er bare super bange for den der. Den ser virkelig farlig ud. Oh. Hvorfor? Nej, de slås nu. Nej. Nej, den løber bare væk. Okay. Nøjeren. Okay, hvis den løber væk, så skal jeg da i hvert fald også skynde mig at komme afsted. Jeg skal da ikke nyde noget af den der. Men vi er i hvert fald kommet over på en anden ø. Den lå, eller hvad hedder det, den lå lige ved siden af. Den anden ø, som vi startede på, det er den der derovre med alle klipperne. Vi starter simpelthen herud. Og det tror jeg er lidt bedre, fordi der er mere træ og sådan noget. Og det giver lidt mere mening at være her. Hvorfor er jeg stadigvæk kold? Nu har jeg det varmt igen. Level op til rådighed. Åben inventar for at anvende. Men det har jeg slet ikke set. Det var der sikkert også i sidste video. Er det den her? Trammegrupper. Jamen vi har jo kun én. Ingram points. Jamen det kan jeg jo ikke bruge til noget. Jeg kan jo ikke gøre noget. Ikke lære det. Men er der mere nedenunder? De koster jo sindssygt meget alt det her. Næh. Level 40 eller sådan noget. Okay, hvorfor siger den så at level up er tilgængeligt, når jeg... Det her, det kan jeg allerede. Kan jeg opgradere den her? Nej, det kan jeg heller ikke. Okay, inventar. Er det her? Nå, er det her, der er level up. Okay, så hvad vil vi gerne have? Vi vil gerne have sådan så, at... Hvad betyder vægt? Hvad betyder det? Er det... Nå, det er, hvor meget jeg kan bære. Okay, selvfølgelig. Det giver mening. Det er, hvor meget jeg bærer. Robusthed. Burde vi have det? Det kunne måske være godt at have. Bevægelseshastighed. Nærkampsskade. Ilt. Hvad mener du med ilt? Jeg ved ikke, jo, udholdenhed, det vil være mega godt, fordi så løber vi, eller så bliver vi ikke sådan særlig hurtigt trætte. Så vi tager udholdenhed, bum, og så tager vi, så synes jeg også, vi skal have mad. Sådan der. Okay, og vi har fået 17 mere. Okay, det er super godt, så kan vi lave, vi skal have et fundament, den lærer jeg lige hurtigt. Så er det mega godt, hvis vi kan lave stråvæg, og hvad mere er vigtigt, stråloft måske? Ja. Det lærer vi. Så har vi 8 tilbage nu. Hvis vi nu kunne lave... Ej, vi gider ikke have en sadel. Opbevaringsboks. Den vil jeg også gerne have. Sådan der. Og så kan jeg opgradere en toer. Du er kold, du bare finde noget varmt. Jeg står ved noget. Hvad var det for en lyd? Der er helt mørkt nu. Nu er solen ved at gå ned. Hvorfor gik det ud? Vent lidt. Åh nej. Vi har ikke mere at brænde. Okay.
bålet. Sådan der. Jo, vi har der tre her. Smid det på. Sådan der. Og sådan der. Og antænd. Bum. Let's go, man. Nice. Forresten, jeg har undersøgt lidt, fordi jeg vil rigtig gerne have noget armor, men jeg ved ikke helt, hvordan man får det. Lad os lige spise en. Sådan der. Jeg ved ikke helt, hvordan man får armor, fordi vi kan jo crafte det. Men hvordan crafter vi lige noget armor? Prøv at se, at vi skal bruge fiber. Og hvordan i alverden får man fiber? Altså, det giver ikke nogen mening. Jeg ved ikke lige, hvor man skal få fiber fra. Hvordan sover man egentlig? Kan man sove? Du er kold. Er jeg nu kold igen? Men hvordan får jeg fiber? Er det for det her? Det er ikke for det her. Nej. Hvad hvis jeg gør sådan her, og så samler det op? Åh, vi fik fiber! Sindssygt! Så det er simpelthen for sådan nogle her planter, at vi får fiber. Okay, lad os lige hurtigt få samlet noget fiber, sådan så at vi kan lave armor. Det tror jeg er rimelig godt. Lad os løbe herover, mens vi har det lidt koldt. Vi får også bær og alt muligt. Okay, det er ret nice. Så får vi jo mad på den måde også. Lad os se. Hvis jeg nu laver... Den her, den skal kun have fiber. Lad os få craftet sådan en der, så vi kan få en bandana på. Den skal herop og sidde, tror jeg. Så der kan vi smide den op. Hvor er den? Den er her. Bum. Hoved. Så, nu har vi en bandana. Så ser vi sådan der ud. Cool. Lad os lige gøre sådan her, Vanette. Vi skal lige se. Hvis jeg trykker der og der. Nej. Der. Sådan der. Så står vi her med vores bandana og vores hakke ved siden af vores bål. Ej, hvor fedt. Jeg føler faktisk allerede, at jeg er rimelig hooked på det her spil. Det er faktisk meget cool. Hvad er det for en flyvende øjle, det der? Nøj. Okay, nå. Jamen, vi har en masse mad, og vi er ikke tørstige, og vi har det faktisk rigtig godt. Hvad er det for noget, der er på vej op derude? Der er sådan en, den her, det ved jeg ikke lige, hvad er. Står det her måske? XP. Der står ikke helt noget om, hvad det er, gør der? Næh, det er ikke liv. Det er den her. Det er måske bare, hvor godt vi har det i alt. Men fordi, at vi havde... jeg fik et chok. Jeg hørte sådan en mærkelig lyd, synes jeg. Men Tia er stadigvæk kold. Det er fordi, at vi skal have noget mere fiber, er det ikke? Næh, hvad er det, der ligger derovre? Er der påske ikke mere? Hey! Ej, hvor nice! Det var et skildpadde, ikke? Nej, det var ikke et påske, ikke? Okay, lad os lige trykke der og lige få samlet noget mere fiber. Jeg ved faktisk ikke helt, om det er fiber, vi skal bruge, eller om det er noget andet. Lad os lige se. Vi skal bruge... jo, det er fiber til den der... Og det er... Kan vi ikke lave mere end sko og en bandana? Hvorfor har jeg ikke lært at lave... noget andet, mandet? Ej, hvorfor har jeg ikke lært det her? Det vil jo give mig varme. Nå, okay. Vi kan i hvert fald starte med at lave nogle sko. Så vi skal have noget mere fiber. Lad os gå ud og få samlet noget fiber. Ja, jeg ved godt, det er koldt. Nu stopper det simpelthen. Vi skal have samlet noget fiber her, så det er simpelthen det, vi gør. Og nu bliver det nat. Vi burde måske lave en fakkel. Jeg ved, man kan lave en fakkel nemlig, så vi rent faktisk kan se noget om natten. Og jeg ved ikke, jeg tror ikke, man kan lave en seng. Jeg tror ikke, det er ligesom Minecraft, hvor man kan... nej, hvor er mit bål hen? Hallo? Bål? Jeg kan jo ikke se en pind nu. Nej, hvor er mit bål? Der. Åben. Nu sked jeg midt oven i mit bål. Nu stopper det simpelthen. Nu stopper det. Vi tager det der ned. Og hvad er det? Forrådende kød? Nej, det begynder at forrådende nu. Nej. Okay. Ved I hvad, vi stopper lige det der, fordi vi skal have lavet, vi skal have mere fiber. Jamen, det begynder at blive lidt tricky det her, fordi, kan jeg ikke lave en fakkel? Træ, vi skal ud og hakke træ, men det er jo midt om natten nu, altså. Nå, vi hakker noget træ her, please giv mig noget træ, der fik vi træ, lækkert. Okay, vi skal lige have noget mere af alt det her, og vi skal have noget mere fiber også, kan jeg se. Er det mig? Hvad er det, der løber rundt derud? Okay, det er super mørkt for jer, alt det her. Nej, nu gik den i stykker. Okay, vi skynder os lige hurtigt at lave en fakkel, tænker jeg. Lad os lige få lavet der. Fakkel. Og vi kan ikke lave skoene nu, vi skal have mere fiber. Men vi har fakkel nu, og det er super godt. For så kan vi se noget. Lad os lige, hallo? Pickaxe, der er gået i stykker. Du ryger lige derop. Bliver fikset. Hallo? Kan den ikke lige blive fikset? Okay, sådan der. Hvor er vores fakkel henne? Jeg har lige lavet en fakkel. Hvor er den henne? Hallo? Er det mig, der er blind? Ja, det var mig, der er blind. Okay, godt nok. Sådan der. Og bum. Okay. Træ. Jeg kan ikke hakke imens. Kan jeg sætte den ned? Jeg kan lægge den. Hvorfor vil jeg nogensinde lægge den ned? Hvad er det? Pick up. Kan jeg ikke... Så jeg kan ikke løbe rundt med min hakke, imens jeg lyser. Hvorfor kan jeg ikke det? Ej, hvor nederen. Hvad... Kan jeg samle ting op imens? Det kan jeg godt. Jeg kan godt samle ting op imens jeg løber rundt med. Nøj. Der er et eller andet, der hopper rundt derude. Det er en af de der fugle der, tror jeg. Det lignede det lidt. Okay, vi laver i hvert fald nogle sko nu, tænker jeg. Det kan vi i hvert fald med alt det her. Det er det næste. Og så burde vi måske til at bygge noget fundament og alt sådan noget. Så jeg også, vi kunne lave. Ja, prøv at se der. Lad os lige starte med skoene.
fundament, der skal man også bruge fiber, kan jeg se. Så lad os lave et fundament. Kan den lige blive craftet? Sådan der, godt. Og vi tager lige skoene på. Bum, sådan, så har vi sko på. Lækkert. Okay, vi har et fundament nu. Lad os få sat det ned. For pokker, lad os få gjort det. 4. Hvor skal vi bygge det hen? Lad os bare bygge det her. Vi starter her. Ja, ja, bare sæt det ned. Sådan. Så har vi et fundament deroppe. Så kan vi stå her. Så har... Hallo. Lad mig lige stå oven på mit fundament. Så har vi simpelthen et fundament. Prøv lige at se, hvor godt det går her. Vi står her med en fakkel oven på vores... Der fløj en øl. Nå, du er kold. Ja, ja, så tænd dog for bålet, mand. Hov. Hvad skete der? Nå, sådan der. Antænd. Så får vi varme igen. Det er også super dumt, hvorfor jeg ikke kan lave det der endnu. Hvornår stiger jeg i level? Nå, vi er faktisk tæt på XP 100 ud af 120. Okay, lad os lige få... hvordan får jeg level? Okay, vi gør sådan her, og så gør jeg lige sådan her. Bum. Nu kommer han tilbage. Er den fjendtlig, den her? Hallo? Hej. Der er sådan en skildpadde derovre. Vild. Det er sådan en der, man kan flyve på et par tidspunkt. Det vil jeg rigtig gerne. Men det kan jeg ikke nu. Så i mellemtiden, så skaffer vi lige hurtigt noget træ. Vi skaffer noget fiber. Og ja, så får vi lige bygget vores hus færdigt, tænker jeg. Det er planen. Jeg er i gang med at crafte noget nu. Jeg er i gang med at crafte vægge og et loft. Sådan der, så har vi simpelthen det. Og så laver jeg også en økse. Jeg ved ikke helt, hvad vi skal bruge øksen til. Om det giver bedre, når vi hakker træ og sådan noget. Men det tror jeg lidt. Og så smider den her. Og hvis jeg så bytter rundt der. Perfekt. Smider bare lige det der derover, så trykker vi på 0. Ja, det er fint. Vi trykker på 0, når vi skal derover. Og så har jeg simpelthen det her. Og så synes jeg, at vi skal prøve... Hov, det var ikke det, jeg ville. Så synes jeg... Hov, hallo. 4. Sådan der. Så kan vi nemlig lave vægge herpå. Lad os lige se. Bum. Og 4. Bum. Vi skal måske have et lidt større hus, end bare det her. Skal vi ikke det? Kan man lave dem ovenpå? Oh, vi kan lave dem højere. Det vil vi gerne. Lad os gøre det. Lad os sætte det her. Sådan der. Og så lige bygge et lidt større hus. Jeg tænker også, at på et tidspunkt, det er kun et starterhus. Vi skal sådan lidt længere med huset. Kan vi lige få lavet noget mere? En til. Det kan vi ikke lave, hvis vi mangler 3 nu. Okay, men så er det godt, at vi har en økse. Jeg tror, at den giver bedre. Nemlig, prøv at se, hvor meget jeg har hakket herude. Lad os lige prøve. Hvad er det for en lyd? Åh nej, det er ikke. Det er løgn. Hvad er det? Ah! Den er jo stor, den her! Hvad? Tilbage til bålet. Hvad var det? Hvad? What? Hvorfor kan jeg ikke engang få lov til at løbe herud og Ej, jeg har nøj på nu. Okay, vi gør lige sådan her. Vi skal lige have noget træ her. Åh, det gik stærkt. Ellers så har jeg hakket den der før. Det tror jeg, jeg har. Har jeg hakket den her? 10 træ, 12 træ. Wow! Jeg får sygt meget træ af det her. Level op til rådighed. Vi er stedet level. Jeg kan ikke se en pind lige nu. Sådan. Okay. Ej, jeg skider hele tiden, altså. Nå. Okay, der er et kæmpe træ derover, kan jeg se. Lad os lige få hakket den her. Lad os se. Der får jeg masser af træ. Bum. Nice. Så de tager noget lys her. Jeg kan ikke se en pind. Men der er sådan en kæmpe... Hvad? Okay, jeg føler bare, der er sådan nogle nøjere end dyr overalt. Men nu prøver jeg at hakke det her træ her. Og så må vi se, om vi får masser ud af det. Okay, lad os prøve at hakke det. Lad os prøve at se, hvor meget træ vi får ud af det her. Vi kan faktisk snart ikke bære mere. Det var ikke engang særlig meget træ. Nå. Den er heldigvis ikke farlig, den der. Det er godt. Nu løber jeg tilbage til mit bål, som der er gået ud. Hvor er den der øl der angreb mig? Det forstår jeg ikke. Vi er også tørstige nu. Men vi skal lige level op. Det kunne være, at det er det, vi skal gøre nu. Lad os få gjort det. Vi kan også lige få sat den her. Lad os få gjort. Nej, vi skal først have et fundament. Jeg sætter lige taget herop. Der. Sådan. Godt så. Så skal vi også have en dør og alt muligt. Men lad os lige få tændt det her aller først. Lad os gøre... hvad smider vi på? 60. Overfør. Opdel stak. Opdel i halv. Sådan. Godt så. Jeg vil nemlig ikke bruge alt mit træ. Godt. Så nej, det behøver vi ikke engang. Det er jo kun til varme, det her. Vent, stop, sluk ilden. Det er bare sådan, så at vi kunne se noget. Det havde måske været rart. Ja, vi tænder den bare sådan, så vi kan se noget. Okay. Og så skal vi have lavet nogle flere fundamenter. 1, 2. Hallo, kan jeg ikke lave flere end en ad gangen? Det kan jeg måske ikke. Ellers så... Nå, jeg kan ikke lave flere. Jeg skal have mere strå. Nå. Okay, vi skal have noget mere strå. Vi kan selvfølgelig også fælde træer herover. Lad os lige se, om der sker noget farligt herude. Åh, nej. Så kom. Hvad vil du? Ah!
Hallo? Væk, væk, væk. Ej. Hvorfor? Er det kun med hakken, jeg skal bruge, eller hvordan? Så, den er død nu. Godt. Sådan. Og hvad med den næste? Åh! Nå, okay, godt nok. Det er sådan en der. Okay, hold da op. Vi er tørstige nu jo. Hvorfor skulle der være sådan nogen derude? Ja, jeg er dehydreret. Vi løber lige ud til vandet her. Lad os lige få noget vand. Kan jeg lige få lov til at gøre det? Vand. Bum. Godt så. Og så hakker vi noget træ. Hvorfor skal det også være nat? Kan det ikke snart blive dag igen? Jeg synes, det var federe, da det var dag. Det var langt federe. Vi skal jo bruge hakken for at få strå, skal vi ikke? Jo, det er det, vi skal gøre. Okay, så giver det mening. Så forstår jeg, hvordan vi får hver af de forskellige ting. Det gør det lidt nemmere, når vi både har en økse og en hakke. Nu forstår jeg det rent faktisk. Jeg begynder at forstå det her spil. Det er super godt, det her. Ej! Nej. Den har lige været der. Det er den der kæmpe øjle. Vent, hvad sker der? Du er belastet. Smid noget. Jamen. Nå, vent, det er fordi... Ah, nu forstår jeg det. Okay, det er fordi, jeg har dem her på mig. Men at dem der, de skal derned. Og hvad har jeg ellers, som fylder vold meget? Men kan jeg ikke gøre sådan... Jo, jeg kan opgradere sådan, så jeg har... Ja, jeg kan opgradere det. Men det gør jeg der. Og nu har vi alt det her. Vi skal have bukser, vi skal have skjorte, og vi skal have handsker. Og nu glemte jeg døren. Ej, selvfølgelig glemte jeg døren. Okay. Nå, men der har så lige været den der kæmpe øl der. Det var sådan lidt nøjeren. Den løber rundt dernede, kan jeg se. Den er lige der, den ikke? Eller hvordan? Jo, den er lige der. Okay, vi skal... Det dropper vi simpelthen. Nu bygger jeg simpelthen lige det her hus værdigt her. Det er min plan. Okay. Fedt. Ah, den kommer! Den kommer! Hvordan? Nej, hvordan? Hvorfor kan den løbe efter mig sådan der? Kan den så lige stoppe? Ja, den smadrer lige mit hus. Hvor er den hen? Hvor blev den af? Hallo? What? Okay, der var lige sådan en kæmpe øjle, der løb efter mig. Og nu er den bare væk. Hallo, Mester Øjle? Det er virkelig nøjere end det her spil. Hvornår bliver det dag igen? Jeg aner ikke, hvor øjlen er, men den har lige smadret noget af mit hus. Er det beskadiget? Hvordan reparerer jeg det? Men. Reparer? Jamen, hvordan? Hold for flere indstillinger. Nå, selvfølgelig. Fornyet beskadiget kan reparere. Okay, selvfølgelig kan den ikke repareres endnu. Reparer. Fornyet beskadiget. Fornyet beskadiget. Er alt bare beskadiget? Nej, den er ikke. Okay, godt nok. Fornyet beskadiget. Of course, og heller ikke mit loft. Okay, hold da op. Det var sådan en kæmpe øjle, der kom. Jeg fatter ikke en pind af det der. Nå, nu bygger vi det simpelthen færdigt. Og nu kan jeg mærke, at det bliver dag. Så det er super godt. Så det venter vi selvfølgelig lige på. Åh nej, den kommer tilbage. Okay, den løber bare rundt derude. Åh, mand, hvorfor? Vi skulle virkelig ikke have bosat os her. Du er kold. Ja, rolig nu. Vi står lige her. Den ligger bare og kigger på mig. Hvad mener den? Forsvind! Væk! Ud i havet! Ja, godt, så lytter du, hva'? Ja. Selvfølgelig. Perfekt. Ellers så kommer der noget farligere bag mig. Ah, okay, det gjorde der ikke. Nej. Det var godt. Væk med dig, ikke? Perfekt. Åh, nej. Nej. Hey! Hvad laver den? Væk! Forsvind! Er den fanget, eller hvad? Kan jeg nakke den? Vent. Men kan jeg nakke den? Ja! Åh! Den står fri! Ah! Hjælp! Den sidder stadig fast. Gør den ikke? Døde den? Væk med dig! Dø! Så er det nok! Nu dør den. Den skal dø nu. Please sig, den dør. Ah! Au. Okay. Kan jeg ikke nakke den? Hallo? Dør den? Au! Jeg fatter ikke en pind af det her. Er den fri, eller hvad er den ikke? Jeg har kun halvt mit liv, og jeg fryser og alt muligt. Hvad vil så med den her? Okay, vi spiser lige noget. Sådan her. Sådan der. Den spiser jo bare hele mit, Hallo, lad nu være! Væk! Au! Hvordan fløj jeg herover? Åh, jeg er low. Vent. Det er ikke godt, det her. Er den død nu? Den er stadig ikke død.
Jeg bliver nødt til lige at have varmen her. Den står bare og spiser mit hus. Den skal altså dø, den her. Hvordan dør den? Au! Au! Nej, nej! Det er løgn. Det er simpelthen løgn. Alright, jeg er respawnet. Og jeg ved ikke helt, hvad for en ø jeg er respawnet på. Hvad i alverden er det? What is going on? Okay, nøjeren. Hvad har det? Jeg tror, at min ø er lige derovre. Men øjlen er der jo også. Hvad hedder det? Vi døde lige. Jeg tænker, at vi løber derover lige og får tingene. Og den der øjlen skal søges dø. Jeg ved bare ikke lige, hvordan. Prøv at se, der er sådan en grøn skær, fordi jeg døde derovre. Men ja, lad os prøve at se, om vi kan komme derovre uden at dø den her gang. Ej, der er sådan en fisk efter mig. Au, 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 stop! Ved I hvad, drenge og piger? Jeg har fået alle mine ting her, og det er blevet dag, og jeg har simpelthen fået nok, vil jeg sige. Altså, jeg har simpelthen fået nok af de her krokodiller, der er på den her ø her, så jeg tænker, at vi bevæger os ind mod skoven her i stedet for. Jeg gider altså ikke at bo herude, hvor der er svært, fordi alle slår mig bare ihjel herude. Det er super nederen. Altså, jeg vil gerne bo et lidt mere fredeligt sted, vil jeg sige. Så jeg tror simpelthen, vi flytter herfra, fra den her krokodilleø, og jeg... Du... Okay, jeg skæd lige. Fedt. Nej. Åh, det var bare sådan en der. Okay, godt nok. Hvad er det der? Det ved jeg ikke, hvad. Men jeg døde super mange gange til piratfisk det andet sted på vej over til øen. Men jeg tror nogenlunde, at vi har fået styr på alting. Jeg sulter nu, vandet. Der, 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 der. Sådan der. Det må være rigeligt til lige at have det godt igen. Jeg tror... Hvad der følger efter mig? Ingenting. Okay, det er bare mig, der har nøje på. Jeg tror, at vi løber ind i skoven her, og så får vi lige bygget en lille hytte til næste afsnit, fordi det tænker jeg, at det må vi heller lige få gjort. Nu er vi ligesom startet godt ud. Vi har fået nogle materialer og sådan lidt, så next step, det må altså være at få bygget en lille bitte hytte. Et fredeligt sted, i stedet for et sted, hvor der er alt muligt, der angriber mig hele tiden. Så jeg tænker, at det bliver i næste afsnit, at vi gør det. Åh nej, åh nej, der var simpelthen sådan en her. Den skal altså lige hurtigt dø, inden jeg simpelthen går videre med alt det her. To sekunder, den slår jeg lige ihjel. Sådan. Fedt. Wow, på det overvej, den der dinosaur også. Den må vi have på et tidspunkt. Vi er levelet op. Hvad hedder det? Det må simpelthen blive en ting for næste episode. I hvert fald så har jeg lige fået sat en lille smule op her. Men det var simpelthen afsnit 2 af Ark. Jeg håber, at I har nydt den her video her. Hvis I har, så smid gerne et kæmpe like på videoen. Og hvis I gerne vil se mere, så skynd jer ned og skriv det i en kommentar. Og ja, også smid et like. Og hvis I er nye, så skynd jer at abonnere. Det kunne være super fedt at have med på kanalen. Og ja, så håber jeg bare, at vi ses igen i næste video eller på næste livestream. Hej hej.